for lige at komme ned på jorden. Så spiller vi noget der er... Det er måske til at tage ud over på en anden måde. Nej, det håber vi ikke. Men Leif, du har fundet et eller andet frem, eller hvad er det? Ja, jeg har en Omnichord her. Den er fra 70'erne, og den er lavet af Suzu. Og den er ment som et instrument til at lære at spille på. Spille musik, så derfor har jeg taget den til mig. Jeg fandt den nede i Tyskland på et tidspunkt, og så tænkte jeg, okay, det ser ret spændende ud, så jeg må hellere prøve at se, hvad vi kan gøre ved det her. Skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde den her nu. Den hedder Queen Jane Approximately, og er fra Highway 61 fra 1965. Og normalt så bliver den spillet på en guitar, men nu får jeg den altså på en Omnichord, og så Almer på elektrisk guitar. Det er sådan lidt specielt, men nu kan I prøve at se, hvad I synes. Ja. Ja, hvis jeg kan finde ud af at starte den her. Kommer her. Det gør det også.
cries and complain, and you want somebody you don't have to speak to. Won't you come see me, Jane? Oh, won't you come see me, Queen Jane? Won't you come see me, Queen Jane? Won't you come see me, Queen Jane? Tak skal du have.